Halløj, velkommen til endnu en vlog. I dag der skal jeg ned og være sammen med Nilas på Kronborg og hygge og sådan noget. Så jeg skal skulle lige have min bike. Den er faktisk lige blevet lappet, så det er dejligt, at jeg kan cykle. Så nu cykler jeg bare afsted. Det bliver så lækkert. Yes! Så er jeg på vej ned til Nilas, og vi skal bare hygge og sidde på noget café og noget. Det er lækkert. Solen skinner, Albert har ikke røde kinder, og jeg får venner. Er det ikke det, vi siger? Nu er jeg kommet ned i byen, og vi er lige mødt Anita, og hun har en søn, der simpelthen lige skal have en autograf. Så det gør vi. Hvad hedder han? Philip. Ej, bare Philip, det er fint. Værsgo. Tak for det. Ej, det var sgu ret nice, og jeg kan rigtig godt lide, når I kommer over og snakker med mig og sådan noget, og ved autografer og sådan noget. Så det skal I bare gøre. Og så skal jeg mødes med Nilas om lidt, og det bliver bare skide godt. Så fik vi sgu gået, og Nilas han kom, var der. Og vi går ned mod Kronborg og får nogle øller. Er det det, vi gør, Nilas? Ja, det. Vi skal have en lille øller, men vi hygger. Det gør vi. Så er der svenskerflag. Og Nilas han siger, at det er fordi, hvad var det? Det er noget med, at jeg har en form for nationaldag I Sverige. Men vi skal ikke til Sverige, vi skal bare i Helsingør. Og kan I se, at der er en flot fisk. Den er der rigtig mange japanere, der kommer op for at se. Hey, Chawan! Hvad siger du? Skal vi være? Er vi der? Og Nilas, du skal lige tage et billede med os. Er vi der? Yes! Det er hyggeligt. Ej, de var altså bare for søde. Det er det, jeg siger. Der er så mange japanere her i Helsingør. De vil lige have billeder, og vi kan åbenbart genkende. Ej. Nu har vi lige mødt eller japanerne, og nu står vi med gutterne. Er I fra Rungsted, gutter? Ja. Er I det? Ja. Ej, er I det? Ja. Jeg kunne se det, mand. Eller Hellerup, eller sådan noget. Ja. Så vinker vi, boys, kasser. Subscribe. Så ankommer vi sgu til Kronborg. Det er lige derovre. Kronborg selfie. Ej, vi går og hygger på Kronborg, mand. Prøv at kigge der. Ej, Nilas! Jeg skal sgu da ind i den der. Kan du ikke lige tage et billede med mig? Jo, søren. Er jeg lækker? Skal vi komme til hvis jeg lækker? Prøv at se, Albert. Der er I til. Jeg er inde i den. Ja, det skal du da. Det kan du da blive nødt til. Ej, vi får mange selfies i den her, Nilas. Nu må Nilas komme op på Kronborgs allersmukkeste sted. Det er lige her. Det er lige ud til havet. Så Sverige der, var Nilas. Og Nilas, kan du ikke lige... Vi kan tage thumbnail til billedet her, hvis Nilas han står og filmer mig deroppe. Ser det overhovedet godt ud, Nilas? Det ser pis godt ud. Det er perfekt. Og så hvis vi bare lige havde to japanere her i siden. Ej, vi skal finde nogle japanere. Yes. Nu har mig og Nilas gået noget tid på Kronborg, og vi kunne sgu ikke finde nogen japaner. Og mig og Nilas, vi skulle have øl jo, så nu går vi over og får noget øl på café og hygger. Det var faktisk derfor, vi kom, men nu gik vi lidt på Kronborg. Og Nilas, han skal have en stor fadbams. Ja, Kronborg er der. Er det smukt, Nilas? Kronborg! 2 gutter, der hygger på havnen. Vi skal over og se han lige om lidt. Han, det er simpelthen en han af den lille havfrue. Det er bare den mandlige lille havfrue. Den skal vi over og kigge på om lidt, ikke, Nilas? Jo, det er planen. Og det er noget med, at den blinker hver 30. minut eller sådan noget. Ja, den har kostet 300.000 kroner at lave. Sådan en lille sølvmand, der bare står og bare er der. Det blæser altså sindssygt her, men nu står vi simpelthen med den skønne havmand, han. Og Nilas og jeg, vi blev faktisk lidt i tvivl om den kostede 300.000 eller 2 millioner. Fandt du ud af, Nilas? Jeg står lige og prøver på at undersøge det. Der var prøve at undersøge det. Men den er sgu fræk. Nu skal vi lige tage et billede med mig og den, og så lægger vi det på Instagram. Det kan I lige se her. Fandme klar måger, Nilas. Tag dem, mand. Kører. Look at this. Jeg kan gå og bare holde min hat. Hvad siger du, Nilas? Kan du se? Han kan gå og holde sin hat ved blæsten. Nu er vi kommet på caféen, og vi har fået øl, mig og Nilas. Det er sgu lækkert. Og nu skal vi sidde og hygge lidt. Min mobil er kun 3% strøm, så vi ved ikke, om vi når at få filmet mere eller noget. Men nu hygger vi i hvert fald, og jeg har lige bestilt burger. Vi sidder og kigger på, hvor mange jeg får lige nu. Og den stiger bare. Du lægger de subscriber. Bare subscribe på Alberts Vlogs. Ja. Så kom burgeren, var Nias. Lækkert. Fandme lækkert. Så lukker vi for vloggen nu. Nu skal der lige hygges. Hej. Kom nu, mand, for helvede. Kom nu. Ja, jeg kom nu, BS. Jeg kom. BS, han er lige kommet. Vi skal ud og køre en tur. BS, han har kørekort. Skal vi da? Det er Rasmus. Han vil gerne være musiker. Er det rigtigt, BS? Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi skal ind og cruise nu. Jeg kommer nu, BS. Det er godt, var BS? Det er det godt. Det er fandme lækkert. Og BS, hvor lang tid har du kørekort? Et par måneder nu. Et par måneder, så han kører sgu sikkert. Kører som en drøm. Jeg er på sikker bane. Ja, han kører som en drøm, mand. Det er lækkert. Han kører lækkert. Men nu skal vi høre noget musik og jamme. Så jammer vi! Du den smukkeste tigger. Ej, vi hygger, BS. Vi kan have noget nyt musik. Det skal være party rock, ikke? Ja, okay. Det er lidt BS er ret. Det der, det er for kedeligt. Så er der gang i den, BS. Vi kører ud på Strandvejen, og så finder vi et eller andet sted, vi er. Vi så lige nogle piger, som der vinkede lidt, så nu kører vi lige over til dem og forskrækker dem. Vi tror, de bliver sygt glade. Der ligger vi i krattet. Hej, piger! Så pigerne her. Hej! I er fans, ikke, piger? Jo! Så er vi der. Hej! Jeg er lige løbet ud af bilen for at løbe over til pigerne. Er I glade for det, piger? Ja! Krammer. Folk, de klapper, fordi du kører godt, BS. Know it, man. Det er fandme noget underlig musik, ham BS hører. Jeg kan godt lide det.
Ja, så har man hørt det med. Hver har sin musiksmag. Gæt hvilken havn vi valgte. Min hat den flyver af. Hvad valgte vi for en havn, BS? Rungsted. Rungsted Kysteshavn. I kan se det på bådene. Det er der nogle vidunder. Men vi går på Rungsted nu, og vi skal bare have en is eller et eller andet. Det er lækkert. Et eller andet lækkert. Prøv at kigge. Overvej lige nogle store både, mand. Vi skal sgu da have sådan en stor jagt, hva' BS? Ja. Mig og BS, vi har sådan en ting, at jeg hedder Baktusen, og BS han hedder Brumbassen. Og hvad laver vi så? Vi laver alt muligt. Er du klar, BS? Kom så. Jeg er Baku nu. Små børn i kælderen. Så laver vi en BS. Det er bare sådan en ting, mig og BS har. Vi fjoller bare med det. Det her, det er Mester Kralles, eller Christians kærestes Grandkusine. grandkusine. Ja. Og jeg har en sød hund her. Må jeg filme? Ludvig. Det er Ludvig den store. Ja. Nå, den må ikke slikke mig i ansigtet. Nej, Hvorfor? det er lige tisset på sin tunge. Nå, det var klamt, mand. Ja, det er lidt klart. Fy for... Nå, vi ses, piger. Vi har fundet René Dip. Han har sin egen mexikanske vogn. Han bor åbenbart også i Rungsted. Så skal vi på Postmand Pers. Her er Per. Postmand Per. Her er Per. Hey, det er sgu da katten, det der. Ja, katten sidder også der. Nu starter den, Bias. Den starter nu. Det var sgu da godt, mand. Det var sgu... Bias, han kan faktisk også lave Johnny Bravo. Kom, Bias. Hey baby, skal vi danse? Her, der har de faktisk den allerstørste båd i hele Rungsted. Den er til salg. Hvor meget var det for, Bias? Var det 6 eller sådan noget? Det var 6 millioner af mig og BS, vi køber den. We buy it, mand. Der sidder alle mulige på café her og griner af os, men vi er ligeglade. Vi elsker bare at gå og filme i offentligheden. Ej, nu er vi gået i Rungsted noget tid, og vi har faktisk snakket med havnefoden. Og han har simpelthen fundet en båd til os, som vi kunne købe. Og vi er sindssygt glade. Altså, vi er helt overvældet. Er det rigtigt, BS? Det er vildt fedt. Her har vi båden. Er det båden, BS? Det er vores båd. Ej, hvor er det lækkert. Det var BS, der var oppe og købe den, mand. Og hvor meget var den kostede, BS? 3 millioner. 3 millioner? Ja. Det er sgu lækkert at købe, BS. Det var det da. Men Albert, hvorfor var det egentlig, jeg skulle lægge ud? Nå, Jamen, BS, du får pengene snart. BS, vi hygger ind til dag i båden. Ja. Skal vi tage en tur? Ja, mand. Vi tager en tur i Vi båden. åbner nu. Kom. Ja, nu er der så sket noget rigtig nederen. Var BS? Havnefoden, han har simpelthen annulleret købet til vores båd. Hvorfor? Ja, fordi BS, han har simpelthen betalt med matadorpenge. Hvad fanden tænkte du på, BS, mand? Og det er jo lige meget, om det er matadorpenge eller rigtige penge. Det er bare penge. Og jeg tænkte, hvorfor ikke bare bruge det? Ja, som I kan høre på det hele nu, så har mig og BS sgu ikke en båd. Og Matador, ikke? Der har jeg så mange på. Ja, og jeg har huse. ja, BS, han spiller så kæphøj. Du er så kæphøj, BS. BS, jeg tilgiver dig, så går vi over og køber en is i stedet for. Ikke? Med matadorpenge? Nej, BS, bare med normale penge. Nu skal vi heller ikke snyde flere folk i dag, vel? Normale penge, og så får vi en iser. Så fik mig og BS købt is, og vi har købt vores yndlingsis. Isbjørn. Og hvorfor, BS? Det er vores yndlingsdyr. Isbjørn. Der har kørt lige en lækker Porsche. Ja, sådan er det på Rungsted. Fordi at mig og Rasmus' yndlings, det er isbjørn. Vi kørte op til en isbjørn, hvis vi gad. Men altså, nu spiser vi dem. Nu spiser vi dem bare. Men ved I hvad, det var simpelthen også alt for den her vlog. BS, han skal sgu bare køre mig hjem nu, og så skal jeg redigere i morgen. Så må I bare følge med i næste vlog. Og det var Alberts Vlogs. Husk at abonnere og subscribe. Skal det gøre det, BS? Det skal jeg i hvert fald gøre. Hvorfor skal de, BS? Fordi Albert han er den sejeste i verden. Ja, jeg er den sejt. Vi ses, mand. BS, så vinker vi lige med isbjørnen. Hej!